Og du, jeg skal have noget at spise. Hvad du har spist? Jeg har shawarma, pizza, cheeseburger. Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Mener du det? Kan jeg virkelig få kebab? Du kan få kebab. Du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få kebab. Du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få kebab. Du kan få falafel. Hvis så meget, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Hvis så meget, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Er der ellers andre ting, som jeg kan købe her i din butik? Tik, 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 tik. Er der ellers andre ting, som jeg kan købe her i din butik? Tik, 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 tik. Du kan få hot dogs, hot dogs, hot dogs, hot dogs. Er det med ketchup, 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 ketchup. Hot dog med ketchup. Pizza, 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 pizza. Ja!